da bist du. En hule. Ja. En overnatning mulighed. Vi skal nok hente slukken og få over slukken. Ja, jeg hørte en, der havde sin mor med herhenne. Så. Ja, derovre. Mm. Var det varter? Var det varter? Nej, det var stensætninger. Ja, det er jo varter. Det bruger de også meget på færre, når jeg går. Men det er mest, når der er tåget. Ja. Hvad sker der her? Hvad sker der her? Der kan vi ikke komme op.